kul, så er der en masse mennesker, som har været involveret i det projekt her. Og mange bække små, det er faktisk det der princippet her, det gør, at så stort et projekt som det her er det faktisk efterhånden nogle 100.000 kroner, som det her med, der skal tjenes penge, der skal arrangeres, og der skal trænes og sådan noget. Det er helt utrolig fantastisk opbakning, vi har til det her. Det er derfor, det kan lade sig gøre. Så kan vi instruktører lige gøre det, vi er gode til at undervise. Og så er der nogle andre, der sørger for alt det andet. Og det kan vi næsten ikke fornemme her i handen i dag, at det er sådan, det foregår. Det er fedt. Tak til sponsorer. Tak til alle forældrene, som har børn, der skal med. Og så har vi en speciel aftale, at de forældre, der lever rejse, de skal lave et ekstra stykke arbejde. Det har de også gjort her. Tak til skolen her, fordi vi må bruge handen. Det er et godt samarbejde, vi har. Det er jo så heldigt i Ilderborgs musik hos os også. Det gør tingene lettere også. I det hele taget, tak til jer, der er kommet ind. Det har været en rigtig god oplevelse. Jeg synes, vi er parat til at rejse ud og vise, at dansk gymnastik er det bedste, og have en rigtig god uge dernede sammen med Tusind tak for eftermiddagen. Kom godt hjem. Vi sætter musik på.